Hej tvilling! Velkommen til, så blev det april måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning. For at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en personlig læsning. Så skal du sende mig en besked, og så finder vi ud af det. Den her læsning, det er til tvilling, sol, måne og ascendant. Og som jeg plejer at sige, vil jeg altid anbefale dig at se din måne- og video, for nogle måneder vil de altså resonere bedre til dig, end dit soltegn gør. Når det så er sagt, så synes jeg bare, at vi skal se at komme i gang, fordi wow, en måned, at du skal til og igennem, kære tvilling. Altså, du kommer fra en periode, hvor der har været tunge tanker, mareridt, du har sovet dårligt om natten, vendt og drejet dig. Det er revsøvn. Tanker, der ligesom har floreret i din Nattelige begivenheder, altså uh, urolighed, når du ligger i din seng, det er ligesom, uh, det, er ligesom det, der har, har plaget dig meget. Uh, du har siddet fast, fordi du har også fået tårnet, og tårnet kommer med forandringer. Og, øh, og når, øh, når når vi har forandringen, eller når vi har tårnet, øh, så, så taler vi altså om en midlertidig kaostilstand, og ofte inde i os selv. Øh, øh, og, og jeg ser det altså som en kombination i dit, i dit liv, som værende øh, noget du ikke havde set komme, som har, har fjernet fundamentet under dig, som har gjort dit hus skrøbelig, som har gjort dig skrøbelig. Øhm, og nu er du bare træt af at være i den her øh, position. Du er træt af, at du ligesom træder vandet og ikke rigtig kan komme videre. Så nu, det, nu, er, øh, nu er du kommet til april måned, og du er kommet til handlingernes tid. Nu gider du ikke at, øh, at have det sådan her længere. Så, øh, så nu, øh, øh, nu er du fandme lige glad med, hvad der skal til. Der skal bare, altså, der skal bare ske noget, fordi der, hvor du er nu, det, det, det fungerer ikke. Så den her beslutning, den her bevidsthed om, at jeg skal videre. Jeg er nødt til at bevæge mig fremad, for jeg kan ikke holde ud og være der, hvor jeg er lige nu. Det her med at stole på tiden, stole på den tid, du befinder dig i, at du har brug for tid. Tid til at, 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 at nå i mål, tid til at, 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 at lægge en plan, skulle jeg til at sige. Husk at give dig selv tid. Altså, når det så er sagt, så er du altså også bare klar til den her forandring. Du er virkelig klar til at sige: Nu skal der fandme. Altså, nu skal fløjelsehandskerne på, og nu skal der gøres noget ved øh, ved sagerne. Øh, og øh, og du er øh, øh, du er modig. Du er øh, du er fyldt med gå på mod. Du er kreativ. Du er, jamen altså, øh, det kan godt være det kan godt være, at du er lige ved at, at, skide en grøn gris. Undskyld, men franske. Men det er ligegyldigt. Det er ligegyldigt. Fordi så ved du i det mindste, at du bevæger dig fremad. Og det er det, der ligesom er pointen for april måned for dig. Det er, at du skal frem. Du skal finde dit selvværd frem. Du skal finde troen på dig selv frem. Og hvis, hvis ikke det er dig selv, der er øh, der baner vejen, så skal du lade din nysgerrighed, din, øh, øh, din lyst til at prøve noget nyt, det er den, du skal bære dig frem af. Fordi det er det, der gør, at du kommer ud af det her. Og i øvrigt, så til, trods for, at, <laughs> til trods for, at der sker rigtig meget inde i dig, og udenom dig lige nu, så har du altså en enormt stærk intuition. Du har altså en, en enorm stærk mavefornemmelse. Og du brænder virkelig. Altså, du brænder virkelig for at nå i mål. Så øh, øh, det kan være, det kan være store ting. Det kan være som at tage en kold tyrker, eller... Tag en kold tyrker i forbindelse med et rygestop, eller det kan være, at du stopper med at drikke, eller indtage stoffer. Øhm, at Det er det, du er mindsattet for, men det behøver altså ikke at være sådan nogle store ting. Det kan, det kan altså også være øhm, at øh, komme ned i fitness world. Det, det kan altså også være stort for nogle mennesker. Øhm, hvad hedder det? Men det her med i det hele taget at få... få, få få gjort noget. Altså bare det at gøre en aktiv indsats. Og du er virkelig målsat for det, og du skal nok lykkes med det. Øhm, og, og jeg har lyst til at sige, selvom, selvom du måske snubler de første tre gange, eller det ikke rigtig lykkes de første øh, fem gange, så bliv ved, for du det bliver altså måneden, hvor du lykkes. altså. Du lykkes virkelig her i april måned. Tid, du har brug for tid, så husk, husk også at, øh, øh, at passe på dig selv, forstået på den måde, boost dig selv med det du lykkes med. Altså, er det, er det bare en simpel ting, som at komme ud af din seng om morgenen, øh, og det kan godt være svært, hvis man, hvis man har så mange drømme øh, og så mange så meget uro om natten. Som, øh, som jeg altså ser at du altså har haft i en periode, øh, men det ser jeg altså også at passe altså. Øh, du står altså en, i en situation her i april måned, hvor øh, hvor der er hvor der sker en afslutning af nogle cykluser, nogle, en afslutning af, af gamle mønstre. Der er altså noget du skiller dig af med, der er noget du ligesom bevæger dig væk fra. Øh, gamle mønstre, det kan være gamle vaner. Apropos det her, øh, altså selvom korten ikke fortæller det, fortæller det så får jeg altså bare den her følelse af, øh, hvad hedder det, forgiftningstilstande, altså rygning, alkohol, øh, stoffer, øh, pillemisbrug. Øh, altså det, det, jeg ved godt det er ret voldsomt, men, jeg, men, men det, og det kan også være energier, altså mennesker der ikke er gode for dig, men men toksik, at, at alt hvad der ligesom at, kan forgifte dig i i i større eller mindre grad, øh, det det skiller du dig af med. Du, du forsøger i hvert fald, og, og, øh, øh, og det vil være svært, men du er mindset, og det skal nok det skal nok lykkes. meget konkret, men, <laughs> hvad hedder det? Men sådan er det nogle gange det handler også rigtig meget om at få styrket dit selvværd. Um, fordi jeg, jeg, jeg har det her, den her følelse af, at, at dit selvbillede er knust, eller der, der, det er ikke, som det burde være. Altså, um, når, du, når du kigger dig i spejlet, så føles det ikke rart. Og det er den følelse, der skal ændres, som du tager fat i um, her i april måned. Og det lyder umiddelbart, øh, altså, hvad hedder det, som en, en, en rigtig, rigtig svær måned. Øh, men det er altså, det, det er fandme nogle gode energier. Altså, sikke en styrke. Sikke en styrke. Prøv lige at klappe dig selv på skulderen. For altså, for det, det går på mod, som du sidder inde med. Øh, for du, du er virkelig på vej i en ny retning. Uh, personligt er du altså er du i den her fase, du ved, hvor hvor uh, hvad hedder det sommerfuglen er inde i den der kuppel og så får den uh, så kæmper den inde i den der kuppel for at komme for at komme ud. Og uh, hvad hedder det, uh, og det tager en masse energi, men når den så endelig kommer ud i verden, uh, og spreder sine vinger så er den fri, og det er lidt den her proces, jeg fornemmer, at du gennemgår her i april måned. Øhm, når du skal meditere, så er det en, en god idé at fokusere på det tredje chakra. Øhm, for, for det vil virkelig hjælpe dig med at, øh, at slippe nogle af de her bekymringer. Og så ser jeg altså også, at der er en del misundelse indenover. Måske det er det dig, der føler misundelse over for andre mennesker i dit nærvær. Eller måske det mennesker i dit nærvær, der føler misundelse over for dig. Øhm, over den her transition, den her overflyttelse, den her... Øhm, nu, går jeg, nu går jeg fra det mørke mod det lysere tider. Den her forandringsproces. For der er virkelig forandring. På vej til dig. Øhm, og, og du kommer altså ud. På den anden side. Øh, altså du kommer ud. Når, altså, jo tættere vi kommer på, på maj måned. Øh, jo mere vil du åne den her følelse af. Det er fandme fedt at være mig. Altså, hold kæft hvor er jeg er god. Altså, og du har ret til Du har ret til den her følelse Det er, det er altså vigtigt at sige øh, Jeg har trukket nogle englekort til dig Og det første kort du har fået Det er Du fortjener lys og lykke Så ved, at universet Altså virkelig gør hvad de kan For at, at hjælpe dig på, på rette vej Og har du brug for hjælp Så husk at bede om hjælp Øhm så du fået drømme bliver til virkelighed. Så igen det her med, hvad er det du gerne vil opnå? Fordi alt er muligt for dig her i april måned. Der åbner dørene sig til dine drømme. De åbner sig her i april måned. Så det er bare et spørgsmål om at gøre noget aktivt her i april. Der kommer at der en dag så igen det her med, jamen, hvad hedder det? Nyd livet lige nu, altså. Fordi det er, det er bare et spørgsmål om tid, så ender, øh, øh, så, ender, så ender energierne, og så vender det hele. Fordi sådan er livet, altså. Det går op, det går op og ned, så, så vær til stede nu, altså. Gør noget ved tingene nu. Og så har du fået drøm og lad sjælen rejse. Så igen, hvad er det, du drømmer om? og er det lige præcis nu, at du skal gribe den drøm, du altid har drømt om, måske du altid har drømt om at tage en tur til Rusland altså, eller måske du altid har drømt om at øh, hvad hedder det, blive glad for at gå i træningscenter eller du har altid drømt om at, øh, at besøge noget familie på Sri Lanka altså, men mulighederne er virkelig uh, få en plan her i april måned. Og så har du fået kortet der er lys forude, så, så, så selvom at, at energierne måske starter lidt træt her i starten af måneden, så ved at, uh, at du har den grad i den grad styrken her i april måned uh, til at sejre, altså og, og universet er den grad med dig du får lige et, et sidste kort som er en en krystal du kan styrke derpå i i den her proces som du gennemgår i maj måned og vi skal lige bruge en krystal til tvillingen for april måned krystal til tvillingen du har fået en akvamarin guddommelig livsformål Stol på tegnene og din indre vejledning, som vil føre dig mod tilfredshed. Det kan næsten ikke blive mere perfekt i forhold til dit oplæg. Det var, hvad jeg havde til dig i den her omgang. Jeg håber, du får en helt igennem fantastisk måned. Stol på dig selv, klap dig selv på skulderen undervejs. Du er intet mindre end fantastisk. Ha' det godt. Hej hej.